chatten, Nikolaj. Hvorfor at... Nej, skriv hvorfor at din stemme er sådan. Det er jo ikke dit problem med stemmen, Nikolaj. Kan du hvorfor at din stemme er, som den er? Hvorfor er din stemme sådan? Du burde godt kunne tale normalt. Ligesom mig og Mikkel. For helvede, Agitat. Okay. Mikkel, kan du hjælpe mig med at forklare den? Nikolaj, du skal altså skrive i chatten, hvad der er sket med din stemme, siden du ikke rigtig kan tale. Sådan der. Nikolaj, kan du lige sige, hvad der er sket med stemmen? Kan du lige skrive noget i chatten, hvad der er sket, siden at du har det sådan med stemmen? Nikolaj, skriv noget i chatten, ja. Og Nikolaj, kan du forklare mig, hvad der er sket? Fordi skriv noget i chatten, hvad der er sket. Jeg kommer til at pisse mig selv i bukserne. Hallo? Og sådan er det godt, du siger hello. Det er en fremskridt. Tidsmand. Ja, Kan I høre, hvad jeg siger nu? ja, det kan jeg godt, men... Og nu? Kan du forklare, hvad der er sket, Nikolaj? Der er faktisk ikke rigtig sket noget. Nikolaj, jeg kan mærke inde på dig, at du har nogle yderste problemer. Kan du lige fortælle mig, hvad det er? Det er min massakro. Den er sprunget i luften. Min massakro er faldet i luften. Hvad skete der, da og så er den sprang i luften. Det hjælper ikke. Hvad skete der, da den sprang i luften? Hvad følte du inderst inde? Ja. Hvad skete der efter du sprang i luften? På Hermodsvejsgade nummer 70.000. Nikolaj, Mikkel! Hold din kæft, fordi du får slik bagefter. Okay, hold din kæft. Nikolaj, hvad følte du da i en massakre, da du sprang i luften? Ikke en skid. Hvorfor du så... hvad der så, det gør dig nedtryk lige nu? Jeg blev så mundlarm, fordi det så så godt ud. Ja, men... Der er og så sprang mit stemmebånd i luften. Der er et eller andet, der gør dig ked af det, Nikolaj. Og hvad er det? Nikolaj, kan du fortælle mig, hvorfor den sprang i luften? Fordi jeg satte stikkebombs på den. Hvordan fanden fik du dem ned i halsen? Det var sådan, jeg lavede sådan en mikrochip, og så satte jeg dem fast på halsen. Det er jo en mikrochip, men det er jo ikke... Jo, så satte jeg den fast på stemmebåndet, og så sprang den i luften. Jamen, hvorfor sprang den helt i halsen og ikke i luften, når du er død nu? Ej, det er faktisk kun min... det var et stemmebåndsspringer. Det var den, jeg satte ned i halsen. Godt, Nikolaj. Men jeg kan mærke, der er noget, du er utryg over lige nu. Noget, du prøver at fortælle os.
men ikke rigtig kan, på grund af, at du er lidt Er der det? i ballerne, okay? Er der det? Ja, du er lidt øv i ballerne. Hvad er dine problemer, Nikolaj? Præcis. Jeg ser dine problemer, men hvad er de rigtige problemer? Det er, at du faktisk er så grim, at jeg ikke kan holde til at se på dig. Og så blev jeg så ked af det indeni, at jeg fik lyst til at snakke og kom til at springe mit stemmebånd i luften. Men du har heller ikke set på mig i rigtig lang tid, Nikolaj. Nej, men siden jeg så på dig første gang, så var det... Og så sprang mit stemmebånd i luften. Så holder jeg jo lige en bullet. Den er fed. Jeg vil have den med hjem. Jeg vil have alle bullets. Biler med. Hvad? Okay, der var med copyright. Man kan ikke stå på en pige med en lille røv. Din røv, den er stor, jeg vil have den med hjem. Der er ikke noget copyright i det. De er lige opfundet på sangen. Er det ikke meget logisk? Nu går jeg lige ind og røver en butik. Jeg ved om Emma stadig tror på, at vi lige har... Mm. Ja. Mm. Nej, det var først, at vi skal lige til at sætte os ud i bilen. Og så bagefter så ringer hun til mig og siger, er det rigtigt, de skal ud og røve en bank? Jeg kan altså ikke snakke lige nu, vi er uden for banken. Og så ligger jeg bare på. Hvad fanden så? Har I så ikke noget hørt fra en side? Næh. Det bliver sygt hårdt. Brr. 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 Optager du? Ej, hvor fedt. Au, min bil! Hvad kan du mærke, hvad din bil føler? Au! Du knuser bare Nikolajs hjerte. Nu kører jeg rundt i min bil uden en dør. Ja, min lov. Eller med en dør. Flyv. Jeg vil have massakrene med hjem. Jeg keder mig. Det Gør jeg ikke. Jeg keder mig til i morgen. Hvorfor? Du er jo psykolog lige nu, så ja. Hvad gik det fra, hva'? Hvad gik det fra? Psykolog. Det er fordi, du er så elendig. Du sidder bare og diskuterer med Nikolaj og sådan driller om alt muligt andet fucked up. Det gør du Er der en kiosk, vi er? Er du i Humlum? Hvad fanden er humlen? Humlum. Jeg fandt det. Og jeg er i Humlum. Nej, du må ikke lukke. Du kan bare lade den stå, sådan at du muter. Ja, vi ses bare i Humlum.